Og så kom efter den der film, der får du udleveret det her kondom her. Og en flamingo tissemand. Eller, ikke dyret flamingo, men... den her hvide fælder. Og så skal du så rulle det her kondom på. Og det er jo meget nemt jo. Jeg skal så lige sige, at i real life, der er det lidt sværere. Fordi, okay, så flamingofælderen der, den står lige oppe i vejret, ikke? Min derimod. Den har sådan... Det er ikke størrelsen. Men den har det, den buler lidt nedad, altså. Lidt så modig. Sur smiley, den er bare ikke god. Jeg kan ikke lige se, hvad har det med hinanden at gøre med, at den producerer mælk, og det er uacceptabelt. Det er bare uacceptabelt, fordi det er et dyr. Det er det med sådan en naturens dyr, jo. Se, prøv at se, hvor smukt er det, det er. Ja, se, det er da uacceptabelt, at du ser en ko stå med det med alle ben op i vejret, og med håndgranat og gevær og nissehue. Der holder jo af, vel? Men for helvede, undskyld piger, men I kan sgu da ikke forvente, at vi alle sammen skal ligne Johnny Depp eller Brad Pitt. Og hvad fanden sker der? Hvad har de, som jeg ikke har? Det skal jeg sige. Røv fuld af penge og sixpack. Nu synes jeg jo personligt, at penge det er overvurderet. Det er så fordi, jeg ikke har nogen. Og hvad sixpack angår, så må I sgu da være ærlige over for mig og sige, der er der mere med mig. Altså... Jeg har et helt fustage plus to haner, ikke? Kom her. Dans. Hold din kæft, mand! Okay, cut to commercial, Kender I det, når man sidder nøgen i en lederstol, og sådan rejser sig op, og så kommer den der, og så har man bare det der mønster på stolen på ballen bagefter?
Det gør jeg ikke. Aarhus, en dejlig by. Jeg har altid set Aarhus som værende en rigtig frisk by, hvilket jeg fik bekræftet, da jeg her for ikke så lang tid siden gik forbi en lille butik, der hedder African Pot. Jeg tænkte, helt sikkert. Nu skal jeg edderbange mig ind og have det rigtig sjovt. Jeg går ind, og jeg kommer ud med røde extensions. Det så meget godt ud, men det var ikke lige det, jeg havde planlagt. Men prøv lige at vende tilbage til min historie før, så sidder man faktisk godt i sådan en lederstol. Det var alt for mig. Kan I have en god aften?